that I love you. Hej så nu, og velkommen til Virker det her dort? Det er programmet, hvor jeg tester alle mulige produkter, og så finder ud af, om det egentlig virker, eller om det egentlig er noget lort. I dag, der er det, vi skal snakke om de her sneakers fra freewalk.dk. Den her video er faktisk lavet i samarbejde med freewalk.dk, og de har sendt mig 4 par sneakers. Jeg har fået 2 par, og så har jeg været så sød at give 2 par til min mor. Og vi begge to har testet de her sneakers i de her måneder. Og i den her video, så er det, jeg vil komme med et review omkring min oplevelse med de her sneakers. Og så vil jeg komme med nogle lækre outfits til jer i slutningen af videoen. Jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Som sagt, så har jeg modtaget 2 par sneakers fra freewalk.dk. Og det første par, det er de her lækre lyserøde sneakers. Jeg mangler nogle løbesko, og jeg tænkte, de her de er mega fede. Også fordi jeg har ret meget sådan lyserødt løbetøj, og sådan tænker, de vil passe ekstremt godt til det. De er virkelig, virkelig lækre, og jeg er totalt overrasket over de her sko. Det er ligesom, at du sådan... Det er ligesom en chok, altså. De er så komfortable at gå i. De er så nemme at løbe i. Og det er pisse lækkert, at de er veganske. Altså vegansk materiale. Der er ikke noget læder eller noget af den stil. Og så skulle der være den her sål, som skulle være rigtig god imod din ryg. Jeg er bare totalt overrasket over dem. Og jeg synes, det er pisse lækkert, at de er sådan rigtig lækre og sporty. Du kan også få de her sko i rigtig mange andre farver. Min mor for eksempel, hun valgte skoene i den her sandfarvede version her. Og de er også virkelig, virkelig fede, og de er også til mænd. Og sagde lige, han har også de sko, han valgte de her sandfarvede nogen. Og det andet par, han har valgt, det er også den her model, altså i blå farve. Og så den sidste model, det minder lidt om sådan Nike sneakers. Selvfølgelig er det deres originale design. Det er de sneakers, jeg har valgt. Det er ret fedt, at der er sådan et unisex, at det både sådan er til mænd og til kvinder, de samme modeller. Og den her model, den hedder Skyline, og jeg er totalt happy for it. Altså, jeg synes virkelig, at den er helt vildt god, og man går bare så godt i dem. Og jeg vil faktisk være ærlig og sige, at det er faktisk de bedste sko, jeg nogensinde har gået i. Fordi du går i dem en hel dag, du får ikke ondt i fødderne eller noget. Jeg har det sådan lidt med nye sko. Sådan nogle skal man gå lidt til, før de sådan er behagelige at gå i. De her, de er bare sådan gode fra starten af. Og så en anden rigtig god ting, det er, at freewalk-sko er rigtig, rigtig billige. Deres motto på deres hjemmeside er oprør imod dyre sneakers, og deres sneakers koster imellem 549 til ca. 599 kroner. Også er det dansk design, ikke? Og de bare laver sådan en total fed, god kvalitet. Det er ekstremt overraskende, og det synes jeg er mega lækkert, og bare thumbs up til det. Så det andet par, jeg har her, det er lidt sådan alle samme model, bare med bare sådan uden snørbånd, at det er bare sådan nogle, du hopper i-agtige. Det synes jeg bare er rigtig smart, fordi at jeg er sådan en person, der godt kan lide at komme hurtigt ud af døren. Men jeg har haft nogle træsko, og jeg har bare sådan erstattet mine træsko med de her, fordi sådan lige når man skal ned og hurtigt og tage noget post eller et eller andet, så det er bare smart, fordi der er ikke nogen snørbånd, det går hurtigt, og de er rigtig komfortable på, og jeg kan rigtig godt lide de sorte, de kan gå til rigtig mange outfits. Men jeg er bare så glad for dem. Jeg havde faktisk troet, jeg ville bruge de her mest, men faktisk så har jeg brugt de her lyserøde rigtig, rigtig meget. Jeg har brugt dem til så mange outfits. Det, jeg synes er ret fedt ved de her, at der lige er et pop of color. De har rigtig mange forskellige af de her. De har nogle i grønne og i sådan lidt mere koralfarve og i blå også. Og de har rigtig, rigtig forskellige farver. Men det, jeg synes er rigtig fedt, det er, at du lige sådan kan tage lidt mere casual outfit på. Og så har du bare de her sko, der bare sådan er pop of color. Så det er rigtig, rigtig fedt. De har også sko til børn inde på deres hjemmeside. Og der er nogle virkelig, virkelig fede farver. Jeg ville faktisk godt have haft mye råd til mig selv, ikke? Så det må freewalk godt lave, fordi det vil jeg virkelig, virkelig gerne eje. Så det er så fedt. Men ja, der er til børn, der er til kvinder, og der er til mænd. Hver en person, og der er forskellige designs, og det synes jeg er rigtig fint. Og jeg er positivt overrasket over freewalk, og jeg synes virkelig, at deres sko er en 5 ud af 5 i stjerner. I kan se det fulde review omkring freewalk og min måneder med deres sko ind på min blog. Jeg har lavet et fint blogindlæg, lidt mere detaljeret og materiale og
alt det her. Jeg har det sådan lidt mere detaljeret end på min blog, så I kan gå ind på min blog efter den her video og se den fulde vurdering. En ting, I skal huske på, som er rigtig, rigtig fedt, det er, at hvis I går ind på FreeWalks hjemmeside lige nu, så er I ikke for 20% med koden JuliaKobia. Der vil også være et link nedenunder i beskrivelsen, og der vil også være et link direkte på min blog. Husk, I altid kan gå ind på min blog, og der kan I finde alle rabatkoder, jeg har til forskellige virksomheder, så I kan bare gå derind og se alle dem, der er tilgængelige lige nu. Jeg vil afslutte den her video af, og jeg håber bare, I kunne lide at se med. Og husk at give en tommelfinger op, hvis I derude vil have flere afsnit af Virke det her lort, hvor jeg tester alle mulige lækre produkter, og så finder ud af, om det egentlig virker, eller om det egentlig er noget lort. Og husk at subscribe alle sammen, og I må bare have en fantastisk dag, og glæd jer til den lookbook, der kommer nu. Jeg håber, I kunne læse med, og tusind tak til FreeWalk for at sende de her fantastiske sneakers. Jeg er simpelthen så glad for dem, og jeg synes virkelig, de er fantastiske, og jeg vil virkelig anbefale dem til alle sammen. Især til jer derude og dyrker rigtig meget sport, der er de virkelig, virkelig komfortable, virkelig gode. Du får ikke nogen vabler eller noget, altså det er virkelig bare, de er virkelig bare lækre og fantastiske. Men ja, I må bare have en fantastisk dag, og vi ses i min næste video. Farveler! It's been years since I had a change. Always a watch out. Lighter to the gasoline. Oh, couldn't hold me. Now I'm living better days. Hot chick in the black Corvette. Like she drove front head of a magazine. Oh my gosh, I never seen something so bright like the sky. Always guiding me. Oh my gosh, I never seen something so beautiful and rare. Let me breathe your air, baby. Så skal du ikke lave sådan nogle bevægelser, som om, at du er en gammel træt kone.